hedder Amalie, og jeg skal klippe traileren til vores film. Det første det er selvfølgelig, at det er rigtig vigtigt at få materialet fra klipperne, og så danne sig et overblik over materialet. Så det vigtigste og det næste, man gør, det er at få en rigtig god idé, som ligesom fanger dem, der skal se traileren, sådan så at de får lyst til at se filmen, og de synes, den er interessant. Lige nu sidder jeg og ser materialet igennem, sådan så jeg får et overblik over det, og så lige om lidt går jeg i gang med at klippe i det. Det gælder om at være funky, og så finde noget lækker musik og lægge ind over. Så den bliver rigtig spændende at høre og se. Nu er jeg så færdig med at klippe traileren, og den er blevet rigtig snappy, så jeg håber, der er rigtig mange, eller jeg er ret sikker på, at der er rigtig mange, der vil gå ind og se den. Hvis jeg skulle give et råd til andre, der skulle klippe trailer, så ville det nok være at prøve nogle forskellige idéer af, fordi den første ikke nødvendigvis er den bedste.